Jeg vil tro, at de fleste, der har været ude at køre som hjemmesygeplejerske eller social- og sundhedshjælper i en kommunal kontekst, de kender det her med, at når man kører ud om morgenen, så har man en plan. En plan for, hvordan dagen skal forløbe, og hvem der skal besøge hvilke borgere. Måske endda også en rigtig god og velovervejet plan. Der går bare tit ikke særlig lang tid, før planen vælter. Det kan være, at der er en borger, der har brug for mere hjælp, end man havde forventet. En anden borger har brug for mindre hjælp, end man har forventet. Det betyder, at nogle af medarbejderne de ender med at være ret pressede tidsmæssigt og faktisk har svært ved at nå de planlagte ting, mens andre medarbejdere faktisk har ret god tid. I de her år der er der en del kommuner, der er i gang med at omorganisere deres medarbejdere, sådan så de skal arbejde i mindre og tværfaglige teams, hvor teamet har et fælles ansvar for en afgrænset gruppe af borgere. Den organiseringsform vil vi gerne understøtte systemmæssigt, og derfor har vi i samarbejde med nogle af vores kommunale kunder lavet Mit Team. Mit Team det er en mobil løsning, som medarbejderne har med ude på vejene, når de er ude at køre, og løsningen hjælper medarbejderne til meget fleksibelt at koordinere hen over dagen i forhold til, hvem skal gøre hvad. Tidligere så løste medarbejderne det her ved at ringe rundt til hinanden, måske mødes til frokost, hvor man kunne hejse et flag og sige, jeg har travlt, eller jeg har noget tid til overs, eller måske ringe ind til en central planlægger, der så kunne hjælpe med at omfordele nogle planlagte aftaler. Men med Mit Team, der bliver det her scenarie løst meget mere fleksibelt, effektivt og også mobilt. Resultatet af Mit Team, det er flere ting. For borgerne, at de modtager færre forskellige medarbejdere i deres hjem. Det er også en god ting for medarbejderne, at samarbejdet i teamet bliver bedre. Det skaber arbejdstrivsel. Samlet set betyder de her ting også, at ydelserne bliver leveret med en højere kvalitet. Alt sammen noget, der er vigtigt for kommunen. Hvis du har lyst til at høre mere om Mit Team, så kontakt mig via linket.